Første spørgsmål lyder, redegør kort for de forskellige faser, en celle går igennem i dens levetid. En celles livsløb fra når den opstår, altså en mitose, af en modercelle til den altså ved deling bliver den til 2 nye celler. Den første periode efter celledelingen benævnes som G1-fasen, hvorunder at cellen vokser ved dannelse. Og den består af proteiner og lipider og andre indholdsstoffer, der kendetegner dens pågældende celletype. Derefter følger S-fasen, hvor at cellen replikerer, det vil sige DNA, altså den kopierer sine DNA-molekyler. Og så i den følgende fase, G2-fasen, der vokser cellen yderligere, inden den går ind i mitosefasen, altså hvor under DNA-molekylerne deles i 2 identiske proteiner, og cellens cytoplasma deles mellem de 2 nye celler. Ja. Redegør kort for hvad mitose er, og hvor i menneskekroppens processen foregår. Forklar hvad formålet med mitose er. Mitose er en dannelse af alle almindelige celler, og disse er alle ens med cellekerne, som indeholder de 46 kromosomer. Og mitose er den type celledeling, der foregår, når et fosteranlæg udvikler sig fra zygose. Og en zygose er den celle, der dannes, når 2 kønsceller smeltes sammen. Og det er så her, at det bliver til et færdigt individ. Imens man er ung, foregår der vækst. Både fosterbørn og voksne udskifter dog også gamle celler med mellemrum. For eksempel hudceller, som hele tiden udskiftes. Og ved hver mitose kommer der et resultat ud i en celle, og der bliver altså så dannet 2 nye celler, som er identiske med den oprindelige celle, hvad angår arvemateriale, som også er kendt som DNA. I figur 1 skal forklare, hvad der sker i de forskellige faser i mitosen. Vær grundig med at forklare jer. I første er det interfasen, og her er endnu cellen ikke i deling, og kromosomerne er ikke synlige. Kromosomerne fordobler sig altså i denne fase. I anden fase er det profasen. Cellens kromosomer er blevet fordoblet, og de har nu trukket sig sammen, og det er derfor blevet synligt. Og ved hver kromosom halvdeles kaldes for et kromatid. Det sted kromatiderne hænger sammen kalder man altså for centromerer. Ved tredje fase, som man kender, som kalder man metafasen, og det er altså her, at kromosomerne, de fordoblede kromosomer, ligger sig ind i cellens midterplan. Og ved hver sin ende af cellen sidder der nogle strukturer, der hedder centrioler. Og det er altså her i de centrioler, at der bliver fastgjort nogle elastiske tråde, som man kalder for tendtråde, og disse tråde bliver så fastgjort til kromosomernes centromer. Og så kommer vi til anafasen, som er kromatiderne, som bliver fordoblet, altså det vil sige, at de bliver adskilt, i det tendtråden trækker dem til hver sin ende af cellen. Og så kommer vi til den, der hedder telofasen, og det er altså her, at cellen deler sig ved indsnøring på midten.
Og så kommer vi til den sidste, som også hedder interfasen. Og i denne interfase bliver altså kromosomerne igen synlige. De 2 datterceller er nu klar til at fordoble deres kromosomer og eventuelt fortsætte med nye mitoser. Og så kommer vi til spørgsmål nummer 4, hvor det er, at jeg skal bruge figur 2 til at forklare, hvad der sker i de forskellige faser af meiosen. Og så skal vi lige skifte. Og så kigger vi på denne figur, som er og i meiosen er altså den type celledeling, som der foregår, når det er, der bliver dannet kønsceller. Altså hos menneskerne sker meiosen i æggestokkene hos kvinderne, og i testiklerne hos mænd. Hos mennesket resulterer hver meiose i, at en celle med et normalt kromosom, antal på 46, bliver altså til 4 kønsceller ved hver med 23 kromosomer. Altså det vil sige, at kromosomtallet bliver altså halveret. Meiosen resulterer i 4 datterceller, som er genetisk forskellige. Og hvis man kigger på figuren, så kan man se, at den første fase hedder interfasen, og det er ligesom før i den anden mitosen, at cellen er endnu ikke i deling, og kromosomerne er ikke synlige. Men kromosomerne fordobler sig i denne fase. Så kommer profasen, som hedder profase 1. Der er det altså cellens kromosomer, som er blevet fordoblet, og de har trukket sig sammen og blevet synlige, og kromosomerne lægger sig sammen parvis og bytter DNA-stykker. Altså, det kalder man også en overskydning, og det medfører, at kromatiderne, der parvis før var genetiske ens, nu bliver genetiske forskellige. Og så kommer vi til metafasen 1. Det er altså her, at kromosomerne lægger sig parvis ens ind i cellens midterplan. Og anafase 1, det er altså her, at kromosomerne bliver fra hver pars adskilt. Og det sker ligesom ved mitosen ved hjælp af centrioler og centrode. Metafase 2, det er her, at der bliver dannet 2 celler, og hver celle indeholder 2 kromosomer, altså det halve kromosomantal af den oprindelige celles. Hvert kromosom består altså af 2 kromatider, der er genetisk forskellige på grund af den tidligere overskydning, og altså kromosomerne lægger sig i cellens midterplan. Så kommer vi til anafase 2, og det er her, at de 2 kromatider i hvert kromosom bliver adskilt. Og så kommer vi til telefase 2. Og det er de 2 celler, der har delt sig og resulterer i 4 sædceller, der er genetisk forskellige, og hver indeholder det halve antal kromosom som den oprindelige celle. Yes.